can be higher. Yes, yes. We shall even have an Englishman staying down here. How long? In week. No. When shall that be? In the anden uge af vores sommer. Det prøver jeg nok sige. Is he gone with a motorsav, ligesom sidst? No. Not? That comes back on me. It's come on your back. Nej, it's Richard. Richard? Nå, Richard. Så. Nå, det er Rikard. Is Abba is here on the corner? Skotland eller dogs, eller et eller andet. Nej, han er fra Rennes. Skotland, er det præcis. Noget? Er det nord for London? That's enough now. Uno momento. Få det. Det er syd for London. Nå, det er syd for London. Ja, der er ikke ret meget, der ligger syd for London. You have got to the other way now. Jamen, London, det ligger ret syd på. Men det ligger vi med, ja. Jamen, altså, jeg mener, der er ikke... Der er syd for London. Det meste af England, det ligger nord for London. Jamen, jeg ved ikke, hvor det er. Jamen, det er... Jeg skal have et Danmarkskort for at finde ud af. Yes. Prøv lige at vente, jeg skal lige zoome lidt fra. Det var kun brystmusklerne, der var med. Ja. Prøv lige at vente, jeg filmer jo nu. Bop. Jeg har vist ikke 5 minutter der. Fanden med. Bop. Det var vist et nære billede, det der, hva'? Jeg skulle lige trykke på den røde igen, fordi ellers så bliver den lidt mere optaget. Hvad er det, du skal lave? Sådan her. Ebel. Gange sådan der. Så ser du sådan, det man kigger i. Det er sådan. Prøv lige at komme nærmere. Ja, sådan der. Det var sådan, jeg pillede. Har du godt lige kommet lidt fra igen? Jeg pillede det her røde af, man kigger i. Det gjorde jeg nemlig min lille søster, så gav jeg hende den. Så sagde jeg, prøv lige at kigge i den der. På din arm, så sagde hun, så man kan bruge den som nu, så kiggede hun. Hold kæft, sagde hun, det er sådan, man kan se. Hvad er det nu? Nej, den kører da længe sådan en, gør den ikke? Nej, det skulle den da. Kan den ikke køre længe på sådan en? Måske ikke. Ja. 4 godt fyldt spillet. Ja, 4 gange. Ja, men de var også. Det er vist skjult kamera, det der. Hvad er det, du tager vel op nu, Smidt? Jeg zoomer lige. Hvor kæft får jeg zoomet. Så skynder man sig og slår, og så tænder man, og så optager man noget nyt. Jeg synes ikke, jeg har ikke været oppe over en... Jeg ved ikke... Sådan mellem 25 minutter og en halv time. Nej, den så kan jeg ikke klare mig sådan. Så må man også sige, jo. 1 second. Ja, 2 seconds. Sådan, der tæller den de første. Jeg prøver igen, fordi jeg var ikke startet endnu. Jeg skal lige have indstillet apparatet her. Jamen, du skal jo sidde lidt mere. Jamen, det der fandens lys derovre, det duer ikke. Sådan, så optager vi. Det er sådan.